Sidder på en penis. Åh ja. Åh ja. Skal vi tage en tank? Jeg tager en jeep. Nå, jeg tager en tank. Yes. Hvorfor er fanden alle folk inde? Okay, der er en nede i vandet. Prøv at nakke ham. Der er en nede i vandet. Kan du se ham? Ja, der er Ja, prøv at... Magnus, han er så fucking tæt på dig. Okay, er han til Han venstre? er nede i vandet. Nå, der. Han er... Jeg fik ham ikke. Jeg fik en dernede. Fik to. Nå, der var en, der fik ham nu. Det går godt indtil videre. Man. En guldstjerne til med tank. Awesome. Jeg står... double kill. Jeg står 4 ud af. Fuck, hvor er det nice. Det var på, mand. Fuck, man, vi åbner den. Ja, fuldstændig. Nice. Jeg knockede sådan en tank. Fuck, man. Det er sådan noget, Vi det har her. snuppet deres tank nu. Kæng me det. Explosive charge has been planted. Stand by. Ammo right here. Oh my god, de bliver fuldstændig butt-raped, altså. Ja, fuldstændig. Der er en oppe i huset her. Ja. Du er skadet for første gang. Ej. Ja. Prøv at... Prøv igen så. Jeg skal altså lige op og se din computer, når du spiller på low. Hvordan det ser ud, det er fandme utroligt, du gør det. Du spillede på high, dengang jeg spillede det. Ja. Men du kan også sætte den op på high her, det burde du godt kunne. Ja, men ikke til at optage med. Til at optage, så går det faktisk rigtig godt i den her map nu. Og jeg kan godt se ham. Ja, du fik ham. Fandme. Ja, der er en til. Fik en til. Jeg synes, han ramte dig, der kom blod ved dig, men du mistede ikke noget liv. Nice kills. Oh my god. Jeg døde der. Det var rimelig instant, det der. Det var fandme nogle fede kills, jeg lige fik der. Hold da kæft. Okay, nice. Nå, fik du også ham op på? Ja, det gjorde du sgu.